san Danmhairg ha innive choideachadh ag Pastraidhean, colachrí brioche an Paris agus dh'fhuine leos agus caisión a dhéanamh an éí tradition. Ha mi a Coinneach MacLeòid Louise Cure Hespe, san dachieke te vermoeid nexu. Velkommen. Maar dækken. Tak for besøget. Så aber je allen, hè? Ja, det er et dejligt sted, så lad os gå i gang. Glad wel, har vi just al, agus jommer. Så gìreach en så har vi gjort ikke en hej. Ja, men det var også meget drømmen for os, da vi tog over her for 6 år siden. Det her med bare at komme i gang med at plante en hel masse frugttræer og buske, så vi kunne gå i gang med at have en masse frugt og grønt til familien. Og så selvfølgelig også en masse hyldeblomster, som vi også skal bruge inde i bageriet senere i dag. Så det skal vi over og plukke. Glad, ha? De er lige begyndt at springe ud, så de er lige som de skal være. Sådan der, de er jo helt perfekt lige nu. Prøv at se, at det her pollen, de dufter helt utroligt. De er så dejlige. Fall of Holland, ja, ej, det er så godt. Hvilken kleur? Ja, jeg tror, det er fint. Sådan der. Og så skal vi over fat i nogle jordbær. Is Jay suagan lara hogal, ha sin na crunneach crog no ja de hasje, agus a chile gunexu, agus go dh'fhuine Louise. Louise, had de mig sage an the pastry in akam. Nej, og det er heller ikke særlig typisk dansk og dansk bagværk, men jeg synes jo, det er super sjovt at prøve at bruge de her smage ud fra min køkkenhave. Ha tush pastry Louise Gishel sådan en faskach liim, sådan en pastry ødrum, kleitjige gein, en vel München na Danmhairg genjemal. Louise, kommer du gå dh'fhuine? Ja, altså det lå nok ikke lige helt i kortene, og har jo en helt anden baggrund. Altså jeg har læst statskundskab og har arbejdet på Udenrigsministeriet, og har også boet i Hongkong og San Francisco. Og det har jo givet mig rigtig meget inspiration, som jeg sådan stadigvæk trækker på i det bagværk, jeg laver nu. Men at lære at bage på den her måde, det var sådan set bare noget, jeg måtte kaste mig ud i selv, og så bare prøve. Bare prøve mig frem. Agus hanning gevela dol jiguma. Is dat oké? Ja. Ha je paskach pastry le im agus sasje. Bekken noorsen mus cuideachadh fridge son vorige. Bi a kummel orre a genosho harish an line a haroin. Ach, geforschen nog, ha da pastry Louise ha gevor Gishel son am brich. Så nu skal vi have lidt bornholmske smag på. Ashin de clacha caishegorum as an sgìrean, agus na suagan lar a hugshin an sagara na betraia. Ja, så det her er nok ikke din mest typiske smagskombination, men jeg tænkte, vi skulle prøve det. Wel, batagorum jachen. Men nu slutter vi lige af med et lille finishing touch her, som er vores hyldeblomstsirup, som jeg har lavet. Så den tager vi lige lidt på heraf. Ja. Så den får du. Værsgo. Ja, perfekt. Godt, så er vi klar. Så skal det i ovnen. Ja. Hashin na brich den pastry'n. Agus is jay fyrich unje a va fadig in hofatte, ha je jeshaller son an jiche. Wel, Sean, Peter Shaw gan la. Ja, støt. Jeg synes, blaste, kaasje, lees naar messen. Er is sjouwende fieltje naar zijn pastry. Det der med at have dyrket noget hjemme i haven og
taget det med ind i bageriet, og så lavet det til det her, og se det sådan vokse inde i ovnen, og få det her lille mesterværk ud, det gør mig happy. Det gør mig så lykkelig hver gang. Lars Bornholm, som pastry. Det har virkelig også været en fornøjelse at få lov til at dele det med en anden øbo. Det var dejligt. Ja, tak.